Den usynlige krone. Hjernevask i frihedens navn. Nietzsche proklamerede, at Gud var død. Men han nåede aldrig at opleve noget endnu mere ødelæggende, frihedens død, forklædt som demokrati. Vi står ikke over for en krise af manglende rettigheder. Vi står over for en kognitiv katastrofe af hidtil usete dimensioner. For første gang i menneskehedens historie har en hel nation ubegrænset adgang til sin egen grundlov og samtidig udviser en militant stolthed over ikke at læse den. Bemærk invasionen. Mens vores forfædre kæmpede mod tyranniets kæder, kæmper vi mod noget uendeligt mere uhyggeligt, den bevidste nægtelse af at se de kæder, der er usynlige, men ubrydelige. Schopenhauer sagde, at det almindelige menneske kun bekymrer sig om tiden for ikke at kede sig. Men kedsomheden er blevet erstattet af noget værre, tvangen til at tro på frihed uden viljen til at undersøge den. Dietrich Bonhoeffer, der konfronterede sin tids moralske kollaps, konkluderede, at mod dumhed er vi forsvarsløse. Han havde retorisk: man kan argumentere mod undertrykkelse, men mod frivillig blindhed findes intet argument, der trænger igennem. Det er præcis, hvad vi står overfor, en mental epidemi, der bliver stærkere for hver forsøg på at bekæmpe den, fordi dens bærer har forvandlet illusion fra en løgn til en identitet. Pandemien findes ikke derude. Den har koloniseret selve den kollektive tankestruktur. Og i modsætning til enhver biologisk virus, formerer denne sig gennem gensidig validering blandt de smittede, der fejrer deres egen illusion som sandhed. Uvidenhed har passeret en farlig grænse. Den er ikke længere en midlertidig tilstand, en mangel på indsigt, der kan rettes ved læsning. Den er blevet til noget helt andet, et bevidst valg, et flag plantet på national identitetsterritorium. Se nøje efter, og du vil opdage, at vi ikke længere har med mennesker at gøre, som simpelthen ikke ved. Vi har med individer at gøre, som ikke vil vide og som endnu mere alvorligt fremviser denne nægtelse som et æresmærke. Det danske samfund har foretaget en så dyb værdiinvasion, at illusionen om frihed er blevet et tegn på autenticitet. Den, der indrømmer ikke at forstå grundloven, ses som normal. Den, der søger dybere forståelse, stemples som konspirationsteoretiker. Den, der sætter spørgsmålstegn ved det officielle narrativ, anses for farlig. Vi har skabt en kultur, hvor urokkelig selvtillid i overfladiske overbevisninger er mere værd end den intellektuelle ydmyghed, der kræves for ægte frihed. Nietzsche observerede, at overbevisninger er farligere fjender af sandheden end løgne. Og det er præcis, hvad vi ser, afskærmede overbevisninger, immune over for dokumenter, uigennemtrængelige for beviser, forvandlet til identitetsfæstninger. Lad os dykke ned i kilden til denne illusion, den danske grundlov. Den er ikke en gammel relikvie, glemt i arkiverne. Den er det fundament, vi alle sværger troskab til eller tror, vi gør. Men har du nogensinde læst den? Ikke bare skimmet, men virkelig forstået dens ord? Grundloven proklamerer klart, kongen skal underskrive alle lov. Paragraf 14. Kongen udnævner og afskediger statsministeren og de øvrige ministre. Paragraf 22. Kongen har den udøvende magt. Paragraf 26. Kongen kan i statsrådet træffe beslutninger om alle rigets anliggender. Dette er ikke ceremonielle fraser. Dette er magtens kerne, udtrykt i sort på hvidt. Alligevel tror befolkningen, at kongen er en harmløs kransekagefigur, en symbolsk dukke, der vinker fra balkonen. Hvorfor? Fordi vi er blevet hjernevasket til at tro det. Systemet har skabt en narrativ, hvor kongens magt fremstilles som symbolsk, mens den i virkeligheden er subtil, absolut. I statsrådet, bag lukkede døre, kan kongen sætte rammerne for alt, uddannelse, lovgivning, regeringens handlinger. Ministre kan agere inden for disse rammer, men de kan ikke overskride dem uden kongens velsignelse. Tænk over det. Hvis kongen virkelig var magtesløs, hvorfor står det så i grundloven? Hvorfor ikke ændre det til, Folketinget har al magt? Fordi illusionen kræver, at vi overser sandheden. Vi fejrer kongens fødselsdag, vinker flag, synger nationalsangen, alt mens vi ignorerer, at han holder nøglerne til riget. Dette er hjernevask i sin reneste form, at læse ordene og alligevel ikke se dem. Bonhoeffer konkluderede, at dumhed er en farligere fjende af det gode end ondskab. Og han havde retorisk ondskab kan bekæmpes med moralske argumenter, dumhed er immun over for fornuft. Den moderne dansker har udviklet en sofistikeret psykologisk rustning.
Når han konfronteres med grundlovens tekst, reviderer han ikke sine holdninger, han angriber tvivlen. Det er jo bare ceremonielt, siger han. Vi har jo demokrati, insisterer han. Videnskab bliver konspiration. Historien bliver irrelevant. Grundloven bliver en gammel bog, der ikke betyder noget. Denne invasion er særligt lumsk, fordi den erstatter videns naturlige hierarki med en falsk lighed, hvor alle fortolkninger er lige meget værd. Resultatet er forudsigeligt. I en kultur, hvor ekspertens læsning af grundloven er lig med lægmandens, hvor årtier af juridisk analyse ikke vejer tungere end en 5 minutters mening, mister sandheden sin værdi som social valuta. Det, der tæller, er ikke rigtigheden af det, du siger, men overbevisningen, hvormed du siger det. Nu til det centrale spørgsmål. Er vores demokrati rent faktisk et teaterstykke? Et sofistikeret skuespil, hvor vi, befolkningen, er statisterne, moderne slaver og nyttige idioter, der opretholder et korrupt magtsystem? Overvej strukturen. Vi får at vide, at vi lever i et frit land. Vi stemmer hvert 4. år, vælger politikere, der lover forandring. Men se nærmere. Politikere er udvalgte figurer, der spiller roller i et forudskrevet skript. De diskuterer overfladiske emner, skatter, velfærd, miljø, mens de dybe strukturer forbliver urørte. Banker, multinationale selskaber, den økonomiske elite opererer i skyggen, uafhængig af valgresultater. Nietzsche skrev, historien valgte ikke sine største ledere for deres visdom. Den valgte dem, fordi de forstod noget, som de fleste intelligente mennesker aldrig vågede at røre ved. I Danmark er det ikke anderledes. Magten søger ikke kloge ledere, der stiller spørgsmål. Den søger funktionelle idioter, smilende ansigter, der gentager, hvad de bliver fortalt, uden at udfordre rammerne. Kongen, som den ultimative bagvedliggende figur, sikrer kontinuitet. Han udnævner ministre, godkender lov, men forbliver usynlig i offentligheden. Vi er moderne slaver, ikke med kæder om fødderne, men med illusioner om sindet. Vi arbejder, betaler skat, adlyder lov, alt mens vi tror, vi er frie. Men tænk over det, aldrig har vi haft så meget kontrol overvågning som nu. Overvågningskameraer på gaderne, digitale spor i hver klik, lov der begrænser ytringsfrihed under dække af sikkerhed. Er det tilfældigt? Eller er det skabt bevidst, uden at vi tænker over det? Systemet er designet til at maksimere engagement, ikke frihed. Digitale platforme fodrer os med indignation, forenklinger, bekræftelse af fordomme. Algoritmerne blev ikke programmeret til at fremme sandhed, nuance eller dyb refleksion, de blev programmeret til at holde dig scrollende, klikkende, reagerende. Og mens du reagerer, samles data om dig, dine frygt, dine ønsker, dine svagheder. Dette er hjernevask 2.0, ikke tvungen propaganda, men frivillig afhængighed. Uddannelsessystemet er en anden søjle i dette teater. Fra børnehave til universitet læres vi lydighed, ikke kritisk tænkning. Vi udvikler et fikseret mindset, troen på, at intelligens er statisk, ikke ekspanderende. Undervisningsministeriet, inden for kongens rammer, sikrer, at generationer bliver loyale systemborgere, soldater, arbejdere, forbrugere. Hvorfor ændres det ikke, trods 150 års viden? Fordi det er bevidst. Et folk med et fikseret mindset stiller ikke spørgsmål ved grundloven. De fejrer kongen som symbol, mens han holder magten. Resultatet er et samfund fragmenteret i sekter af uforenelige vidsheder, hver absolut overbevist om sin egen frihed, alle lige fanget i deres egne illusioner. Tragedien ligger ikke kun i, hvad disse mennesker ikke ser. Den ligger i, at de har bygget hele deres identitet på fundamentet af denne blindhed, hvilket gør det psykologisk umuligt at opgive den uden total sammenbrud. Noget fundamentalt har ændret sig i danskernes forhold til frihed selv. Historisk set var uvidenhed ledsaget af skam, eller i det mindste en bevidsthed om, at det var en mangel, der skulle udbedres. I dag er blindheden arrogant. Den eksisterer ikke bare, den udstilles, promoveres, kræver anerkendelse og respekt. Vi lever i den militant uvidendes tid, den der ikke bare ikke ser grundlovens sandhed, men voldsomt angriber dem, der gør. Den moderne dansker, når han konfronteres med overvågningens net, reagerer ikke med oprør, han accepterer det som nødvendigt. Når han læser om kongens magt, afviser han det som gammeldags.
Denne inversion erstatter frihedens naturlige hierarki med en falsk lighed, hvor alle meninger om demokrati er lige meget værd, selv de, der ignorerer fakta. Men her er den ultimative hemmelighed, hvorfor genvinding af din evne til at tænke frit kan være den mest magtfulde handling af modstand i den moderne verden. Evnen til at tænke kritisk er ikke blot en intellektuel færdighed, det er en handling af spirituel mod. Det betyder at stå alene i en verden, der belønner imitation. Det betyder at værdsætte sandhed over komfort, bevidsthed over godkendelse og samvittighed over konformitet. Filosoffen Emmanuel Kant definerede oplysning som menneskets udgang fra sin selvpåførte umodenhed. Med andre ord, den sande vækkelse begynder, når vi tør tænke for os selv. Så hvordan vækker vi kritisk tænkning i en tidsalder, designet til at undertrykke den? Hvordan genvinder vi suveræniteten over vores sind? Det begynder med tavshed, ikke frygtens tavshed, men refleksionens tavshed. I en verden af konstant støj bliver tavshed en handling af oprør. Sluk skærmene, træd væk fra støjen, brug tid alene med dine egne tanker. I begyndelsen vil det føles ubehageligt, endda mærkeligt, fordi de fleste mennesker aldrig virkelig har lyttet til deres eget sind. Men dette ubehag er helligt. Det er begyndelsen på bevidsthed. Den moderne filosof Alan Watts sagde, ingen er farligere end den mand, der har set ind i sig selv. Hvorfor? Fordi sådan en person ikke kan manipuleres let. Han reagerer ikke automatisk, han stiller spørgsmål før han tror, observerer før han dømmer. Han har genvundet sin indre autoritet. Det andet skridt er at stille spørgsmålstegn ved alt, især det, der er enig med dig. Vores naturlige tendens er at tvivle på det, der modsiger vores tro, og acceptere det, der bekræfter dem. Men sandhed gemmer sig ofte i ubehag. Hver gang du føler en umiddelbar følelsesmæssig reaktion, vrede, frygt eller stolthed, spørg dig selv, hvem nyder godt af, at jeg føler sådan? Det ene spørgsmål kan afsløre skjulte agenter bag utallige beskeder, du modtager dagligt, inklusiv dem om vores frie demokrati. Sokrates, faren til kritisk tænkning, brugte sit liv på at stille spørgsmål, der nedbrød illusioner. Han blev dømt for at fordærve ungdommen, ikke fordi han spredte løgne, men fordi han inspirerede tænkning. Verden har altid frygtet tænkeren, men historien husker ham længe efter, den glemmer mobben, der tav ham. 3. Lær at søge dybde i stedet for umiddelbarhed. Læs hele grundloven, ikke blot overskrifter. Lyt til modsatte synspunkter med ægte nysgerrighed. Engage dig med folk, der udfordrer dine idéer om frihed og overvågning. Hver gang du forsvarer din tro mod et velbegrundet argument, skærper du dit intellekt. Hver gang du indrømmer, jeg tog fejl, renser du dit sind. Vækst kræver ydmyghed. Neurovidenskabsmanden Richard Davidson opdagede, at hjernen fysisk ændres, når vi praktiserer mindfulness. Præfrontale cortex, ansvarlig for ræsonnering og selvbevidsthed, bliver mere aktiv. Dette betyder, at kritisk tænkning ikke blot er en mental holdning, det er en neurologisk praksis. Jo mere du engagerer dig i bevidst refleksion over grundloven og magtsystemet, jo stærkere bliver dit sind. Men den sande vækkelse går endda dybere end logik. Den kræver genforbindelse med intuition, ikke som blind følelse, men som indre intelligens. Intuition er ikke modsat fornuft, den fuldender den. Den er den stille stemme, der hvisker, når verden råber. Når intuition og logik er legne, opstår klarhed. Den store fysiker Albert Einstein sagde, det intuitive sind er en hellig gave, og det rationelle sind er en trofast tjener. Vi har skabt et samfund, der er tjeneren og har glemt gaven. At tænke kritisk er derfor at genforene både det analytiske og det intuitive, sindet og sjælen. Det er at se virkeligheden ikke som fragmenter, men som en helhed inklusiv illusionen af demokrati. 4. Frigør dig fra flokken. Du kan ikke se mønstret, mens du står inde i det. Træd tilbage, observer trends, ideologier og kollektive bevægelser med en udenforståendes øjne. Spørg, hvorfor tænker alle på samme måde om kongen? Hvem formerer disse narrative? Hvilke følelser udløses? Majoriteten tager ikke altid fejl, men de er sjældent bevidste. Sande tænkere er ofte misforstået, fordi de går foran deres tid. Psykiateren Viktor Frankl, en overlever af koncentrationslejre, skrev i Man's Search for Meaning, at den sidste af menneskelige friheder er at vælge sin holdning i enhver given situation.
Denne frihed begynder med friheden til at tænke. Selv når alt omkring dig presser konformitet, overvågning, love, social pres, ejer du stadig dit sind. Ingen kan tage det, medmindre du giver det frivilligt. Endelig, praktiser intellektuel compassion. Formålet med tænkning er ikke at dominere andre, men at forstå dem. Sand intelligens er ydmyg. Den søger ikke sejr, den søger klarhed. Når du lytter til nogen, der er uenig med dig uden dom, løfter du hele samtalen. Det er sådan, civilisationer udvikler sig, ikke gennem højere argumenter, men gennem dybere forståelse. Når du begynder at leve sådan, sker noget ekstraordinært. Du holder op med at være en del af den kollektive søvn. Du begynder at se mønstre, andre ikke kan. Du opdager manipulation, hvor andre ser information. Du opfatter de skjulte motiver bag ord, bevægelser og trends. Og denne bevidsthed bliver dit skjold. Det er bevidsthedens rustning. Men der er en sandhed mere, den mest magtfulde af alle. Forsvinden af kritisk tænkning er ikke enden på danskernes frihed. Det er testen af den. Hver æra står over for sin spirituelle udfordring, og dette er vores, at forblive vågen i en verden, der foretrækker drømme. At tænke klart i en tid af forvirring er ikke arrogance, det er tjeneste. Det er hvordan du beskytter bevidsthedens lys selv. Filosoffen Jiddu Krishnamurti sagde, for at transformere verden må vi begynde med os selv. Du kan ikke tvinge andre til at tænke, men du kan tænke for dig selv. Og dette eksempel er smittende. Hver vækket sind bliver et signal i mørket, viser andre, at frihed stadig er mulig. Så næste gang du får at vide, hvad du skal tro om dit frie land, næste gang verden kræver din forargelse over trivielle ting, observer. Næste gang du føler frygt for overvågning, spørg, hvem placerede den der? Det er hvordan modstand begynder, ikke med våben eller protester, men med bevidsthed. Fordi i sidste ende er fremvæksten af kollektiv blindhed ikke uundgåelig. Det er et valg, den sum af milliarder af små beslutninger om at holde op med at stille spørgsmål. Og faldet af kollektiv blindhed vil også være et valg, det øjeblik du beslutter at læse grundloven igen og se den for, hvad den er. Du har denne magt lige nu. Og hvis nok er os genvinder den, måske en dag vil fremtidige generationer se tilbage på denne tidsalder ikke som æraen, hvor frihed døde, men som øjeblikket, da bevidsthed begyndte at vække igen. Før vi siger farvel, kan du ærligt genkende, at du har været en del af dette teater? Hvis dette budskab rørte dit ubehag, fordi ubehag er, hvad sandhed provokerer,